Hej. Har du en hjemmeside med næsten ingen besøgende, så har du sandsynligvis brug for SEO. Jeg hedder Philip, og jeg er fra Webudvikleren, og på 2 minutter, der forklarer jeg dig, hvad SEO er, og hvordan det kan hjælpe dig. SEO står for Search Engine Optimization, eller søgemaskineoptimering på dansk. Og det betyder i al sin enkelhed, at man egentlig gør sin hjemmeside lækker for søgemaskinerne. Når folk søger efter det, som du tilbyder, så vil du gerne lægge blandt de øverste resultater, og ikke helt tilbage på side 5, hvor du ikke bliver fundet. Google kigger på rigtig mange ting, når de ligesom skal afgøre, hvem der skal ligge øverst i de her søgeresultater. Har du gode, relevante tekster, der rent faktisk hjælper dine brugere? Er der andre hjemmesider, der har linket til din, og dermed anbefalet dig? Er din hjemmeside hurtig, teknisk sund og mobilvenlig? Alt det her er med til at signalere til Google, at din hjemmeside fortjener en topplacering. Forestil dig, at nogen søger tømrer i Randers. Hvis du er tømrer, og du ikke kommer frem i de her søgeresultater, jamen så er det altså en af dine konkurrenter, der bliver valgt i stedet for. Men med god SEO, der kommer du op i toppen af de her resultater, og så begynder telefonen at ringe. Det handler ikke bare om synligheden, det handler også om de her nye kunder. For at komme i gang, skal man starte med det helt simpelt. Skriv klare, hjælpsomme tekster. Brug de ord, som dine kunder de vil søge på. Og så sørg for, at din hjemmeside er hurtig, let at bruge, især på mobilen. SEO kan virke uoverskueligt, men du behøver faktisk ikke stå med det helt alene. Hos Webudvikleren, der hjælper vi dig gerne i gang med det, helt uden volapyk og store forklaringer. Så hvis du har spørgsmål, så tag endelig fat i os. Vi er klar til at hjælpe dig i gang.